Godmorgen og velkommen til Godmorgen Danmark på sådan en mandag her i København. Skinner solen faktisk lidt. Det er dejligt. Ida, jeg ved, du har børn. Ja. Du kender den her historie, ikke? Den lille havfrue, selvom den er 180 år gammel. Det er en skøn historie. Ja, det er en rigtig skøn historie. Og selvom den er så gammel, den er faktisk fra 1837, yes. Den er god nok. Den er god nok, så går den altså med stormskridt ind i den digitale alder. Prøv lige at se på det her billede. Umiddelbart så ligner det jo en ganske almindelig forside. Det er faktisk den samme bog, som Michael lige har siddet med i hånden. Men hvis man så løfter sin iPhone op, sin smartphone, og kigger på forsiden gennem telefonen, så kommer bogen ligesom til live, og det ligner faktisk nærmest ren magi. Godmorgen og velkommen, Mark Folkenberg. Tak skal du have. Du er manden bag den her bog. Nu var det bare lige en lille bitte smagsprøve af det, som jeg kalder magi, fordi det er det faktisk, når man dykker længere ned i billederne. Hvad er det, den her bog, den her udgave af eventyret kan? Jamen, vi kan gøre verden, der er eventyret, meget tilgængelig for alle, også for de helt små. Prøv lige at vise lidt mere detaljeret, hvad teknikken går ud på. Du har din telefon i hånden. Jamen, vi har lavet en app, Ja. der genkender alle de her farvede billeder, vi har i bogen. Og vi genkender hele tiden de billeder. Og så tegner vi simpelthen bare ovenpå. Vi regner ud, hvor telefonen og kameraet i telefonen er i forhold til bogen. Ja. Så tegner vi ovenpå. Uden at blive alt for teknisk. Men på den måde, så ser det ud som om, at det er midt i vores virkelighed. Må jeg bladre? Ja. Det her, der kunne der være masser af gemte ting, altså jeg tænker igennem det billede. Jamen, for eksempel her, vi tager jo en scene fra universet, så herover på i tekstsiden bliver beskrevet, hvordan havfolkets slot er dybt nede. Så selvfølgelig har vi lavet en scene, hvor man ligesom kan få fornemmelsen af, hvor dybt det er. Og der har vi lavet et spil, der ligesom omhandler det, der sker, og nogle af de karakterer, der bliver nævnt herover i teksten. Så der er lagt, bare lige for at forstå det, der er lagt grafik selvfølgelig ned over teksten. Ja. Og så er der derudover også lagt de her spil ind, som du nævner. Der er animation, der er lyd, der er spil. Det er fuldstændig som et andet spil, man ville forvente. Vi har bare bundet det sammen med bogen. Og vi udnytter den her fysiske separation, der er mellem fysiske bog og en digital app. Hvordan har I fået ideen til det her? Jamen, det er et eller andet sted falder forholdsvis naturligt for os. Ja. Altså, teknologien har været der rigtig længe. Ja. Og så vi har bare anvendt den på de mobile enheder nu. Vi har spurgt Nina Christensen, hun er leder af Center for Børnelitteratur ved Aarhus Universitet, hvad hun tænker om, at man tager så ældre en herre som H.C. Andersen og, guider ham over i en digital tidsalder. Lad os lige prøve at høre, hvad hun sagde. Det er i høj grad i H.C. Andersens ånd at prøve nye fortælleformer. Han tog jo udgangspunkt i de eventyr, han selv havde fået fortalt, men han gav dem jo en skriftlig form. Men han gav dem skriftlige former inden for mange forskellige medier. Så jeg ser det som en naturlig udvikling i forhold til, at H.C. Andersen selv bevægede sig mellem medier. Det er faktisk en meget interessant udlægning, hun kommer med her. Altså, at det er i virkeligheden en naturlig fortsættelse. Disney har jo haft stor succes med deres udgave af Den Lille Havfrue. Hvilken tilgang har I haft til det her eventyr, da I satte jer ned og tænkte, nu er det den her vej, vi skal gå med det? Disney har formidlet H.C. Andersen-eventyret rigtig godt, og det er også blevet, deres version er også blevet rigtig kendt. Men vi har taget en anden tilgang til det. Disney har lavet en fortolkning og en lidt simplificering af det. Vi har taget udgangspunkt i H.C. Andersens originale. Så den er så tæt på originalen, som vi kan komme, hvor man stadigvæk kan læse den i dag. Og hvad er det, I gerne vil med det her projekt? Fordi jeg mener, som forældre, så får man ret ofte at vide, at man skal huske at læse fysisk højt for sine unger. Og det der med tændte skærme, det skal man i hvert fald være meget opmærksom på, at det ikke tager for meget over. Nu kører I så telefonen helt ind i midten af højtlæsningen. Hvad vil I med det? Ja, så til det ene, det skal man altid være opmærksom på. Den kan tage meget opmærksomhed. Men vi vil gerne tilbyde, en app, et produkt, hvor man kan samle sig om det i stedet for. Ellers så virker de her skærme meget separerende som barriere imellem os. Det er en løsning, hvor vi har designet det til, at man skal sidde sammen. Forældrene kan sidde og læse teksten op. Barnet kan gå på opdagelse i universet. Og man behøver ikke gøre det i den rækkefølge nødvendigvis. Må vi ikke se nogle flere eksempler? Jeg ved, der er så mange fine. Den her, har et rigtig godt eksempel herom. Der er endnu bedre. Som vores far vise en scene, som ikke er under vand. Som ikke er under vand. Ellers foregår meget af det jo selvfølgelig under vandet. Og det her, det er en bryllupsscene, som dem, der kender. Med op på skærmen der, så kan du bedre styre det. Og ja, lige præcis. Og et eksempel her er, at man kan få klokkerne til at ringe her, og få folk, eller få brudeparret til at gå ud af kirken, for eksempel.
Så når de så ringer i takt, nu er der jo så lyd på spillet, så kan man se dem gå ud, og folk de hæpper på dem. Og på den måde kan man også gå på opdagelse og finde ting i universet. Og det hele det går ud på, det er at gå på opdagelse og bevæge sig fysisk rundt omkring den her bog, og finde elementer fra historien. Og føler man selv er der på en eller anden måde? Lige præcis. Det popper ud af bogen lige der foran en. Vi har også talt med Nina Christensen fra Aarhus Universitet omkring, det her aspekt, jeg også spurgte ind til lige før, omkring at telefonen lige pludselig bliver en aktiv del af godnatlæsningen, eller i hvert fald af historieoplæsningen, og hun svarer sådan her. Det er klart, det bliver en anden højtlæsningssituation, når der er en iPad eller der er en mobiltelefon involveret. I H.C. Andersens tid læste man op i den borgerlige familie. Der var en hel gruppe af mennesker ofte, der sad og fik læst højt. Det er ikke et spørgsmål om, man så kun læser op med mobiltelefoner. Det er et spørgsmål om, man får en mulighed, som måske giver nogle andre oplevelser for at forstå eller undersøge eller se nye sider af fortællingen. H.C. Andersens gamle eventyr har holdt sig frist, om jeg så må sige, i over 180 år. Hvad gør I for, at jeres fortælling bliver ved med at holde sig opdateret? Kommer der nye spil til, eller hvad? Vi kommer til at lave løbende opdateringer til den her. Man kan sige, at bogen er jo, som den er, og historien er uforanderlig. Den har jo ligesom bevist sit værd gennem 180 år. Men gennem appen kan vi ligesom bidrage, tilføje nye elementer til bogen, som den er, gennem opdateringer til appen. Har I andre eventyr i støbeskeen også, eller hvad? Det har vi. Det er også H.C. Andersen. Det er Fyrtøjet. Sådan, den vil jeg glæde mig til at se. Tusind tak for besøget. Tak skal du have.